Så vi sidder lige og drikker os mere på øl, og så skal vi jo snart have nyheds aften. For at rødhusklokken lyver. Vi er 12. Tror du, at rødhusklokken lyver? Vi er 12. Lyver? Det er nye år. Jamen, det er helt fint. Det er faktisk nu, den er 12. Det er vejen, Max. Det er fandme konge. Hold kæft, man. Der er bare pissekoldt herude. Hvad har du lavet? Psykopat. Lasse. Ej, det sker da ikke. Ej, vi
politikerne blokerer bare lort, ikke? Ja, det for helvede, det. Men det er bare krig og chasseur og det hele. Har du lagt det? Hvad du laver, Max? Lige åbne den der, for lidt forsikker. Hvorfor ryster du så meget på den? Prøv lige at få dig krudt på. Der. Skal det være eller hvad? Nej, det, okay, det er noget, jeg først får til. Prøv at champagne for D-Day. Det betyder altså, at det er mega godt. My baby. Det er raket, vi tænder nu her. Prøv at tænde ud af vinduet. Er det ikke den, der springer i luften først, og så skyder et eller andet af? Jo. Tror du ikke, jeg mister fingrene? Tror du ikke, du skal nok lige holde det hånden, altså. Godt nytår! Gå i dækning! Gå i dækning! Det gik ud! Det føles skønt at være i 2007. Det er ligesom jeg forventede mig. Nå, men jeg tror måske, det her det bliver sidste reportage. Så jeg ved ikke, altså... Det er ved med at gå samme rute, hvor Danmark, de går... Ja. Godt nytår!